Og så kan man se, hvad er brunkul for noget. Og som vi ser her, så kan man se, at det rent faktisk, så er det træ, som ligger hernede. Og man kunne så spørge sig selv, hvordan kan det være, hvordan er det træ kommet til at ligge dernede? Og det er det simpelthen, fordi at det har groet dernede. Det er dannet i slutningen af tertiærtiden. Det lag, vi graver i her, og der har det ligget nede, og det er cirka en 4 millioner år siden, at det er dannet. Og på det tidspunkt, der havde vi et klima her i Danmark, der svarer til det, man har i Florida i dag. Altså, vi havde det altså rigtig varmt, så det er altså sumpplanter, der har groet her. Og de har været der. De her sumpplanter, de er groet i sump, og det er selvfølgelig også skyllet noget rundt og blevet og har lejret sig her. Og det lejrer sig i et pænt vandret lag her. Og det, der så er sket, da det er lejret i vand, og det er i vand, så er der ikke kunne ske nogen iltning eller nogen forrøgnelse af træet. Det er simpelthen blevet bevaret. Der sker det yderligere, at når bakterier, en anaerob bakterier, som så går i gang med at omdanne kullet til brunkul, og lagene er tykket sammen. Det startede med et lag på en 4-5 meters tykkelse, og nu er det blevet til et lag på omkring en halv til 1 meters tykkelse. Så der er sket et sammenfald og en forøgelse af kulindholdet. Det er sådan, at brunkul, det har et kulindhold på en cirka en 70-75%. Hvorimod almindeligt træ har et kulindhold på ca. 50%. Og stenkul derimod, det ligger væsentligt højere. Det ligger over 80-85% kulindhold. Men det er et udmærket brændsel. Det eneste, der kan være ved det, det er, at det er svovlholdigt, og derved ikke så egnet til at fyre i kakkelovnen med. Det kan lugtes, at der er svovl i det. Men under krigen var det jo et faktisk det eneste mulige brændstof, man havde til rådighed. Da man jo ikke kunne få fat i stenkul fra England eller fra Tyskland. England var udelukket, og Tyskland var en mulighed, men det var en mulighed, man ikke brugte, fordi det indebar, at vi skulle sende tyske arbejdere derned. Ikke nødvendigvis for at grave kul, men som modbetaling, så ville man tyskerne have dansk arbejdskraft. Og det var man ikke så interesseret i at sende så mange derned. Og der var heller ikke nogen arbejdere, der var interesseret i at komme til Tyskland. Så derved åbnede den mulighed, at man startede i stor stil at grave brunkul. Man har jo gravet brunkul så småt fra midten af 30'erne, og ikke i så stor stil, fordi at man kunne bedre få fat i brunkullet fra England og Tyskland, og en bedre kvalitet i stenkul. Men i cirka for cirka 75 år siden, der startede det helt store, det vi kalder brunkuls eventyret. Det startede her. Og det startede her i Abilo, hvor der var cirka 15 brunkulslejre, der var startet. I Søby var der betydeligt større aktivitet, end der var her. Ja, så er vi i vores udstillingsbygning. Og der har vi forskellige effekter, som har været anvendt i brunkulsarbejdet. Her der ser vi jo vores trillebør. Og det var sådan standard-trillebøren for, når man graver overjorden væk, så blev den kørt væk på sådan en trillebør her. Og I kan godt se, at det er jo en speciel model i forhold til dem, man anvender i dag. Lidt anderledes at køre med. Det var sådan, at
Der var en episode, så hvor at der kommer en bil kørende her til Brunkulslejren, og det var en bil uden generator. Og det betød, at det var en myndighed, og det var en tysk myndighed, dansk politi med tyskere med. Og de søgte efter en ganske bestemt person, som de havde fået at vide, som skulle opholde sig her i Brunkulslejren. Og de blev, han bad formanden om at kalde sine brunkulsarbejder sammen. Og det gjorde så, at der var, skulle være 20 mand, og der kommer så 19 mand og line op. Og så spørger han så, hvor tæller og siger, at der skulle være 20. Nå ja, men der var en, han var altså, havde dårlig mave, så han var lige over i hegnet lidt, og han kom om lidt. Og så kaldte de på ham, og han stak hovedet frem af bussen derovre, og de kunne så se, at det var så ikke ham, de søgte efter. Men de havde navnet på ham, og de kørte så videre. Og lovede så, hvis de gav tyskerne besked, hvis de mødte ham. Og da formanden så, da de var kørt, så kaldte formanden ham sammen og spørger, hvad han kendte jo navnet på ham. Og sagde, at han var fyret. Og han kunne så møde igen i morgen under et andet navn. Men han var nødt til at slette hans navn for hans liste, fordi at hvis de kom tilbage, og de havde fundet ud, han var der, så kunne han se, at han havde været her, og han var blevet fyret. Det var en af måderne, man klarede på. Altså, man hjalp også hinanden, fordi at han var en dygtig arbejder, og han ville gerne have ham ansat, og ville ikke angive ham til den tyske myndighed. Og sådan var det også med jøder, som fik det her et dansk klingende navn i stedet for. Og den måde kunne de arbejde som danskere her. Der var mig, en af de her brunkulsfolk, der siger, at det var et hårdt arbejde, det var en dejlig tid, men det han sådan set savnede senere hen, det var det sammenhold, der var. Der var ikke så meget sociale hjælp at få nogle steder, men brunkulsarbejderne, de støttede hinanden, og hvis der var folk, der var syge, så samlede man sammen til dem og hjalp dem. Så man hjalp hinanden, og det sammenhold, der var, det var faktisk meget værdsat. Og det var en af de gamle brunkulsarbejdere, der sagde, at det savnede han senere hen. Det var en af de ting, der var. Det var et hårdt arbejde, og det var meget akkort arbejde. Men samtidig så kan man også sige, at det var, der var også mange spildage, altså hvis det regnede voldsomt eller stormede. Her, det var jo, det mindede om en ørken, hvor at det var jo gravet grus op, og det blæste omkring, og på tidspunktet var det umuligt at arbejde her. Så holdt man. Så der er beretninger om, at folk de var blevet hentet i Vildbjerg og kørt med lastbil hertil, og så kunne de ikke arbejde her, og så kunne de tage hjem igen. Og så det var så den dagløn. Altså der var ikke rigtig noget at hente, hvis ikke der var det mulighed for at arbejde. Der var også mulighed for, at materiel gik i stykker, transportører ikke kunne køre, jamen så var der ikke rigtig mulighed for at tjene penge den dag. Så man arbejdede godt, eller man tjente godt, når det hele det kørte, som det skulle. Men der var også perioder, hvor man må sige, jamen der kunne være uger, hvor ugelønnen var lav, fordi der var dårlige vejrforhold, eller maskineriet ikke virkede. Ellers så kunne man jo i princippet jo grave brunkul hele året. Man sørgede selvfølgelig for at grave overjorden væk, inden det frøs for voldsomt til. Men ellers sprængte man simpelthen frosten væk, og på den måde gravede brunkul. Thank you.
Ja, og så tror jeg, vi har klar med, med hejseværket her. Da vi fik strøm til lejet her, så gik man over til at hejse kullet op med spil. Det var jo en betydelig mere effektiv måde at få kullet op på. Og det vi viser her, det er, at man skovler kullet op i kassen og hejser det op, da man i sin tid brugte den her metode, så havde man to kasser, en der var ved at blive fyldt op, og en der var ved at blive tømt af. Og derved kunne det køre i et bestyrligt højere tempo. Kuldkasserne der var også markant større end den vi bruger her til demonstration. Og det betyder, at man kunne få større mængder kul op. Og som I ser der, så er det stadigvæk nødvendigt at hakke det fri, for at kan få det op. Og som I måske kan se her, så når kulkassen kommer op, så drejer den selv over imod bukmanden, det er ham, der står op på skafottet der og tager imod det. Og den svinger selv over imod ham, og det gør den af den simple grund, at den er ude af vatter, således at den automatisk drejer over imod bukmanden. Så på den her måde har man så lavet nogle smarte lavtekniske løsninger, som gør det nemt og effektivt. Så kan man sige, hvad er det så for nogle folk, der graver brunkul? Og det er jo alle mulige slags. Det kan være folk, som har arbejdet ved landbruget og har fundet ud af, at de kunne tjene mange flere penge ved at arbejde i brunkul. Det kan være folk, der er sendt hertil, fordi at der var arbejdsløshed. Det kan være folk, der har haft en eller anden dom hængende over hovedet, og som havde muligheder, som så mulighed for at gemme sig her i et brunkulsleje. Det var sådan, at det var jo her under krigen, der havde man jo endnu ikke indført CPR-nummer. Og hvis man ikke flyttede adresse, så var der ikke rigtig nogen, der vidste, at man var her. Og på den måde var der faktisk mange, der kunne se sig en mulighed for at tjene nogle lette penge og kunne gemme sig for forskellige ting. Der var også folk, der havde meldt sig til Frikorps Danmark og havde været i krig på Østfronten, og som var deserteret derfra, og de havde også mulighed for at gemme sig i et brunkulsleje. Så på den måde var det var alle mulige mennesker, der så en mulighed for at tjene en masse penge. Samtidig så var det også et Klondike-agtigt samfund, man fik opstået. Man boede her i nogen grad her i nærheden. Der blev bygget barakker, hvor man kunne overnatte, sådan intimistiske barakker. Der blev oprettet køkkener, hvor man kunne spise, og på den måde opstod der et samfund. Nogen fik fat i en gammel rutebil og indrettede den til, hvor man så også havde familier, der boede her. Så det var et mangfoldigt folkefærd, der fandt hertil i sin tid. En anden ting, det var jo, altså brunkullet her blev jo, man havde jo morgenmand til at transportere kullet væk. Det blev jo opkøbt af brændselsopkøbere, og kullet herfra blev kørt til Ørnhøj station. Og der var der jo vognmænd, enten med i starten med hest og vogn, som fik det læsset på her og kørt til Ørnhøj med det.
Det var jo dårlige køretøjer, det var dårlige veje, og det var næsten ikke til at få dæk. Så det var jo akkordarbejde. Han fik en betaling per ton, som kørte til Ørnhøj, men der kunne jo godt være forfulgt af 2-3 punkteringer undervejs, og skifte hjul og lappe hjul. Så derfor kunne det også godt give en ret lav dagløn, hvis der var uheld med køretøjet. Og det var der jævnligt. Når man kom til Ørnhøj, så kunne man møde folk derop, som stod parat med deres skovle til at hjælpe med til at skovle kulde fra vognen op i togvognene. Og det var jo folk, der ellers holdt til i nogle skurvogne, og var kun fremme, når der kom et læs kuld og læsse, fordi at de skulle helst undgå at blive undgå at møde skattevæsenet, fordi at skattevæsenet vidste jo ikke rigtigt, hvor folk de var henne, og de havde jo ikke meldt flytningen til kommunen her, så hvis de skulle betale skat, så var det mest af daglønnen jo, det gjorde indhug i daglønnen, så det prøvede man på at undgå. Lige så snart man havde læsset tømt vognen, så gik man tilbage til sit skurvogn igen. Altså det handlede jo om at få tjent så mange penge som muligt, og det var man jo god til at finde ud af. Samtidig så var der jo også et sted, hvor der blev tjent mange penge, og der var ikke rigtig mulighed for at bruge så mange penge. Og det gjorde jo, at at der kom folk hertil, som vidste, at nu skulle de have fat i nogle af de penge, som man tjente. Så det var spil har været en meget stor del. Altså der kom folk, som ville, som lovede jo store gevinster, men det endte jo med, at det var ham, der stod for spillet, der rent med gevinsten som regel. Så man kunne godt blive blanket fuldstændig af for sin månedsløn på en eftermiddag. Der var også, det siges jo, at der aldrig var mangel på øl og spiritus, selvom det ellers var en mangelvare. Sortbørshandel foregik jo også, altså folk tobaks manglede man heller ikke, fordi det handlede jo om prisen, og kunne man betale prisen, så kunne man altid købe tobak. Så de her mangelvarer i samfundet, det oplevede man ikke. Man havde heller ikke det store behov for noget, fordi hvad skulle man bruge pengene til herude i brunkulslejet? Så der kom folk hertil, som var ude efter at tjene penge. Og det lykkedes i høj grad. Det tog vi, eller lokomotiv vi har her, det er en kopi af den slags tog, som lokomotiver, som man brugte. Det her er forsynet med en, som I kan høre, en dieselmotor. Og der findes rigtig mange af de der smalsporslokomotiver, men der er ikke rigtig nogen, der vil sælge dem. Så vi har fået bygget et, og det er bygget i samarbejde med Stern Teknisk Skole, som har lavet en kopi af sådan en prototype. De har været meget anvendt i brunkul, og de har været anvendt til vejbyggeri og så videre. Der har man brugt smalsporstog. Det er sådan, når vi har det her brunkul gravet op, så skal det ligge til tørre et stykke tid. Og det skal det, fordi at vandet skal ud af kullet. Og der er lige lidt tekniske problemer her. Vi skal hen og hente kullet og køre det på tørrepladsen. Det er sådan, man sælger jo kul per tons. Og her i undergren, der blev det handlet til ca. 20 kroner per tons. Det er selvfølgelig en fordel, at det ikke er fortørt, når man skal
have pengene hjem for det. Men til gengæld, så er det ikke egnet til at fyre med, hvis det er for vådt. Og i løbet af krigen, der kom der nogle krav om en minimum brændværdi. Der var dog snart bud efter Søren Fjeld igen. 3-årskrigen rasede jo stadig, og 2 år gik, før han igen var hjemme i Fjeld. Mens Søren var indkaldt til krigstjeneste, fødte Dorte deres andet barn den 19. august 1850. Drengen blev døbt Peder Pøl, opkaldt efter deres gode nabo. Og han blev således det første barn, der er født herude i Fjald. Og netop naboen, Peder Jensen Pøls kone, sørgede jo for, at Dorte ikke led nogen nød under mandens fravær. Da sønnen Peder Pøl blev voksen, arbejdede han som tømrer, snedker og murer. Men allermest kendt var han som en meget, meget dygtig spillemand. Nu skal I høre en stykke musik. En trippevals efter Peder Pøl. Peder Pøl blev jo 98 år, og han oplevede selv at spille til fejringen af Fjaldenes 100-års fest i 1948. Først i 1855 kom der flere beboere herud i Fjald, blandt andet en Jakob Henrik Kæsler fra Tyskland, som bosatte sig netop her, hvor brunkulsarbejderne i dag har gravet brunkul. Området kaldes sognets Sibirien. Søren Fjald og Dorte tjente blandt andet deres penge ved at lave limer. Revlingeris blev snoet til lime eller simer. Ligeledes tyttebærheden gav jo gode indtægter, og så brugte man meget at dyrke spævl på afsveden hedejord. Også lyng blev jo plukket og bundet i traver, som man kunne sælge. Der går 60 ne på en traver. Fårene fandt jo føden i heden, lammene kunne sælges, og ulden kunne jo bruges til garn. I 1890 var der 20 små landbrug herude i Fjald. Dorte døde som 63-årig. I 1881, Søren Fjald giftede sig igen med en enkekone her fra egnen, og Fjaldenes første beboer, Søren Fjald Poulsen, døde i 1915, 91 år gammel.
Og som afslutning skal I høre et nogle stykker musik af Peter Pøl. Peter Pøls galop.